Asfaltarbejde hører til brancherne med øget risiko for nedslidning og ulykker. En af årsagerne er mange tunge løft og træk. Pludselige store belastninger slider og kan give akutte skader. Det er oftest skulder og ryg, der rammes. Ved at tilrettelægge arbejdet og bruge hjælpemidler, kan du spare kroppen og holde den frisk og sund. Brug kranen på bilen, skiltefodsvogn, ved skilteopsætning, så tænk over ruten, parker bilen, hvor skiltet skal stå, og flyt bilen til næste sted.